hvert rum har jo, det er også væsentligt og vigtigt, altså hvert rum har jo sin egen akustik. Store scene her på stedet er et af de få scener i verden, der har den optimale efterklang, som man måler en god akustik i, nemlig nøjagtigt et sekund. Fordi der er en fremragende lydtekniker eller akustiker med i selve byggeriet, helt fra starten. Når man står på store scene dernede, det eneste, du skal passe på, det er, på gamle scene i gamle dage, der skulle du tale sådan her. Det var meget vigtigt, at alt kom ud på, og helst så naturligt som muligt, men det var jo, gav jo en vis begrænsning. Det var nødvendigt, fordi efterklangen var så lang, at hvis de skulle have hvert ord med, inden du var i gang med det næste, så skulle du altså tale meget langsomt og meget tydeligt. Hernede, jeg har aldrig oplevet i hele mit liv en akustik som den, der er på store scene hernede. Men hvert rum har sin egen akustik, og det handler også om at finde den, og hvile trygt i den. Denne monolog er en fakt kompliceret, eller helt enkelt kompliceret. Den skal spilles på vores lille scene, hvor der kun kan sidde 100 mennesker. Det er ikke fordi, det går kravet mindre, i og for sig. Fordi enhver falsk klang i replikken høres 10 gange mere i så lille et rum, som på store scene, for eksempel. Så det handler i høj grad om også om rent akustisk og talemæssigt om den største form for ægthed i så lille et rum. Ellers så høres det enormt tydeligt.